Og foretaget til skole. Ja. Hvordan du ligger i dansk nu? Jeg ligger på 4-tal. Og så vil jeg gerne op på 7 eller 10. Hvad vil du gerne efter? Jeg skal på gymnasiet. Når man ganger, så rykker det noget ind i et vis antal gange. Det kan simpelthen illustrere et stykke. Bare ved at vise det i stedet for med tal, så viser det bare med det her. Nu går der ikke nogen to. Det var jo sjovt ud af tal. Hvad er det der tættertræ? Tættertræ, det var man bruger det. Ja, fordi mange siger gange skal han vælge. Han skal vælge 1 gang, 2 gange og 3 gange skal han vælge. Ja. Ja, Amalie, det var rigtig godt. Du lavede en rigtig god præsentation af duellen. Du var god til at disponere, men du ender på et rigtig flot 10-tal. Tillykke. Jo, tak. Så der, det er mine elever op på efterskolen, hvor alle karakterer er mine 8-givende og mine 3. Okay, fra 4 til 10. Du har gået rigtig godt opad nu. Ja. Du har været aktiv i timen. Jeg har fået rigtig mange gode